Ikke man just spise lidt halsbolse. Men det her det er et part 1 af et konfirmationshaul. Morgen i halsen meget snuttet og det hovedet. Jeg hører ikke rigtig snak, så ja, ikke blive mind. Men det er part 1, fordi der er ret mange ting. Til at starte med, så har man sådan en her pose nede i kirken. Det har alle sammen. Tak. Og så skal man lægge noget ud i alles poser. Jeg fik lige en morbolle af min mor der, jeg fik lidt chok. Så jeg fik en masse kort. Og så det her slik her. Og jeg viser, hvad for noget slik der er. Men det skal lige siges, der ligger nogle roser herhenne. Men jeg tager mig lige op, fordi der er torne over hele face. Så der er en sodavand. Jeg kan se, det er en cola og en Pringles. Og så en Fraser Candy og en Pringles. En pose chips og cola fra Alexander. Hey. Ej, og I skal høre noget fucking sjovt, seriøst. Så vi var der i fredags derude for at pynte op, og så lige pludselig ser jeg Alexander P's far. Og så er jeg sådan, mor, det der er Alexander P's far. Så nej, det kan det ikke være. Og så var det fucking Alexander P, og han holdt konfirmation i lokalet lige over for mig. Altså sådan, det var lidt grineren. Ja. Men, jeg regner. Så har jeg fået 4 bolsjer og en slikkepind fra Tristan. Og så en sodavand, en skittet, og jeg fik p-tærte fra Vita S. Jeg ved ikke lige, hvad en p-tærte er. Ej, nu faldt der sådan en her klips af. Nogle lidt bolsjer, lauke, en sodavand, sådan nogle mentorsagtige, tror jeg, fra Gustav. Og så har jeg fået sådan 2 chokoladekarameller, tror jeg her, af en lager, og denne her mega søde kort, hvor der står, hvem bliver skole på. Og så er der sådan en underskrift for alle mine lager. En pose chips fra Tristan B, en KitKat fra Amanda, en klikmix fra Mathias, en Twix fra Laura, altså hvad stikker for, hvor der bliver noget. En Snickers af en eller anden, en skildpadde af en eller anden. Det er ikke skildpadde, det ligger. Og så til sidst har jeg faktisk fået 2 af sådan nogle her, hvad står der, lakridspiber. Af Katrine. Det giver sgu bare en af dem til min lillebror. Så har jeg fået, det her det er sådan til festen nu. Jeg har faktisk lige hurtigt fået det nye testamente af min præst. Så jeg har fået en rejse til Kos. Det er sådan en ø ved Grækenland eller noget. Bare mig og min mor og min moster. Let's go! Det er bare virkelig cute, og det fik jeg af min mor, jeg må sige, moster. Ja, så okay. Så jeg har fået sådan en her Anton Berg af min farfar, hvor der var sådan her, og så når man tog af her, så lå der nogle penge her. Så jeg har ikke spist dem, fordi det er lidt kvalmende, og jeg ved faktisk heller ikke, om jeg kan lide den. Så det er jo dejligt. I Italien, der fik jeg den her boks fra dengang jeg blev døbt. Den 9. september 2012, hvor at folk, de har, folk de har skrevet, en masse hilsner, til jeg sådan, har skulle blive konfirmeret. Og så fik jeg den, så jeg blev konfirmeret. Så i et indslag af nogle venner, fik jeg den her sour mix og nogle krystaller af mine veninde. Der fik jeg en masse slik. Jeg fik candy floss. Sådan en her, jeg ikke ved hvad. Pringles. 4 af sådan nogle her. 5 af sådan nogle her forskellige nogle. 2 små Snickers og 2 små Ritter Sports. Ja, det tror jeg faktisk var det. Så fik jeg den her håndbold af min far og lillebror. Hvor at... jeg kan mærke, så det spise min mor, og jeg fik min mor. Hvor hun de havde foldet en masse pengesedler til nogle trøjer. Og så satte dem på her, der var 3.000 kroner. Så fik jeg den her håndbold af min faster Katrine, hendes kæreste og Silke og Jonathan.
Så kom der et indslag, hvor jeg skulle svare på nogle spørgsmål, og så fik jeg nogle ting. Først nogle gulerødder, klikmix, et flag, ostehaps, læggepinde, en måleting, og så en kuglepen, en posørkuglepen, og det her mega fucking cute målebånd. Det er mega cute. Så er det en klub, jeg spiller i. Der har jeg fået sådan en her t-shirt, hvor der står mit navn på. Og så, ja. Af min mor og morfar, der fik jeg den her Toblerone. Helt normal Toblerone. Hvor de så har fået lavet et cover udenpå, hvor der stod. Og så gav de mig også et papir, hvor der er nogle penge, der venter på mig i banken, til når jeg er 18. Og der er 16.000 kroner. Og det er jeg mega glad for. Mega taknemmelig for. Men ja, der er ikke rigtig noget men. Så har jeg 3 meterskavekort på i alt 650 kroner. Jeg kan ikke huske, hvem jeg har fået den fra. Bare alle mulige mennesker. Så er min veninde hende, jeg fik alt den her slik fra. Jeg fik også den her Malibu ting. En setting powder fra Fit Me. En hårolie fra Garnier. Nogle øjenmasker og en hårolie. Det skal lige siges, at om morgenen, der fik jeg lige nogle gaver. Jeg fik det her dammerkors af min farmor og hendes kæreste Dennis. Mega sødt, så jeg kunne have det på i kirken. Fuck, shit. Og så fik jeg den her gave, sådan en trold, hvor de har lavet dammerkors på. Og mit navn og min konfirmationsdato. Den er fucking cute, den har mega dejligt blødt hår. Altså jeg er virkelig glad med den. Jeg fik også lige nogle andre smykker. Men jeg fik den her mega søde ring af min mormor og morfar. Og de her øreringe med ægte sten. Så jeg kan mega fornemme det. Med ægte sten på. Mutti er færdig. Og så har vi den her tradition i familien. Er du gudmor eller gudfar til nogen, så det du er gudmor eller gudfar til, så skal du købe sådan en her bog til deres konfirmation. Og det er en meget gammel tradition. Men det er det bare. Og det skal enten være hvid eller sort. Og så skal det være guld her. Eller sølv her. Og det er sådan ægte guld og ægte sølv. Så ja. Men det er en helt normal salmebog. Lige se der. Her er salme nummer 400. Så vældig til møde. Så ja. Og der fik jeg min master, fordi at hun er. Så fik jeg de her mega søde øreringe af nogle venner, der hedder Christian og Nadja og Laura. Og jeg ved ikke med Emil, fordi han var der faktisk ikke lige i går. Og så har jeg fået det her sæt. En Olaplex shampoo, Olaplex balsam og en Olaplex bonding oil. Og skal jeg lige sige, at okay, jeg fik i alt 13.612 kroner. Jeg tror, de der 12 kroner, det var fra den der, fra min farmor. Okay, med det her målebånd her, og den her. Og så fik jeg 16.000 i en opsparing af min mor og morfar. Det er faktisk i alt 29.612 kroner. Ja, og jeg var mega taknemmelig for alt sammen. Så ja, bye guys. Jeg har glemt at fortælle om et Hollywood-spejl. Jeg har faktisk fået et Hollywood-spejl. Og så har jeg også fået en koncert. Ja, min moster, hun købte nogen, som skulle spille for os. Og de spillede Smelte under munden, Barndomsgade og jeg kan faktisk ikke huske, hvad det sidste hed. Den hed eller en skørt. Men ja, det var så alt for i dag, guys, tror jeg. Bye bye.
Og så havde de også lavet en overraskelse med en Porsche, jeg skulle køre i. Så